på vores veninde, Hanna, hvor vi har fundet ud af en sang, vi sendte til hende. Her skriver vi, hvis nu man har valgt kærlighed, så skriver man sangen kærlighed til hende, men ikke hele sangen. Man starter med at skrive noget, og så ser vi, hvordan hun reagerer. Så vi vil bare begynde, og vi har valgt sangen Girls for mig. Og så vil hun lige opmuntre jer, imens jeg skriver. Yeah. Jeg hedder Berthe, og jeg er 8. Vi har ikke lavet nogen video før og fortalt noget om mig selv. Laura, hun sidder lige og skriver. Siden jeg var lille. Og der var hun har kendt mig lille siden. Så har jeg lige sendt en besked. I kan se her. Girls. Så nu sender vi den kun jeg ramt. Det gjorde ondt i går, men det er ikke så slemt nu. Så det vil, næste video, der vil vi fortælle, hvad Hanna har skrevet til mig. Og så se, hvordan hun reagerer. Så vi ses. Håber, I vil give os nogle likes. Og det var sådan den video. Hej.